brødre, de har kort hår. Primært mig, jeg har virkelig langt hår. Jeg har sådan aldrig rigtig haft så langt hår, som jeg har lige nu. Min største bror har bare, han siger til mig, at jeg skal klippe mit hår. Men for mig, der er det faktisk sådan, at jeg godt sådan vil prøve at have langt hår. Min brødre, de snakker ret tit om mit hår. Seriøst, Hasses hår, det er flot. Der var rigtig mange brødersvenner i 1980'erne, som havde det der hår. Maradona. Maradona, ikke? Ja, han havde sådan noget hår. Jeg vil ligesom Bob Marley. Jeg synes, det er vigtigt, hvordan ens hår ser ud, fordi at det, sådan, det ligger lige over ansigtet. Ansigtet det er sådan udseende på en, og så håret det kommer sådan op over. Så håret det er faktisk med til at bestemme, hvordan hele ens krop ser ud, for mig i hvert fald. Min mor og far de siger, at jeg skal klippe mit hår. De kan jo bare ikke lige langt hår. Og alle mine brødre de har kort hår. Også min lillebror Ali. Elsker du mig? Ja. Elsker du mig? Velkommen til Hassan. Velkommen. Hvordan har du det? Jeg har det rigtig godt. Hej, yes. Alavi. Velkommen til. Du vil gerne sodavand? Sodavand? Ja. Du ikke holder Ramazan, ikke? Jo. Er du holder Ramazan i dag? Ja. Du kan jo klippe os sådan der. Ej, nogle krøller, mand. Jeg skal... Vi vil gerne have lige så kort som mit hår. Nu hvor jeg skal klippe, så tænker jeg... Den her? Ja. Du tager den. Er det ikke rigtigt, Jørgen? Så bliver den en perfekt... Ægskalle. Ja. Kort. Vel, han frasser, han vil ikke. Han vil ikke, nej. Nej. Det er han bestemmer lige nu. Ja, ja. Det bedste af ham, ikke? Husk, lille smule. Ja, jeg klipper lille smule. Ikke så meget. Det er ikke flot, flot hår, Ali. Han har kort, flot hår. Rigtig flot. Det er mit hår, det sidder på mig, det sidder ikke på dig. Hvad? Jeg siger, det er mit hår, det sidder ikke på... Det sidder ikke på dig, det sidder på mig. Stadig kan jeg godt synes, det er grimt, jo. Ja, du kan synes, hvad du vil, min ven. Det er det, jeg gør. Ja. Mm. Skal jo finde min egen stil. Er det rigtigt, Orhan? Mm. Jeg skal finde min egen stil. Mm. Ja. Alle skolen synes, jeg har flotte krøller. Alle. Mm. En på min klasse, han sagde i dag, du har faktisk det flotteste hår i klassen af drengene. Mm. Og det kom fordi, at det er fast, det er sådan hårdt, og fordi, at der er krøller i. Uden krøller, altså det, jeg er krølltypen, så hvis jeg... Altså, jeg krøller mig, så hvis jeg mister mine krøller, så har jeg jo på en måde ingen værdi i klassen. Så krøllerne, det, der er noget magi over dem. Åh, du blev flot, Hassan. Jeg blev flot? Det var meget flot. Okay, hvis jeg tænker over det. Ja, eller mener du det? Det er en smule mild. Tak. Ja, eller mener du det ironisk? Nej, jeg mener det. Ved du hvad, det synes jeg faktisk selv. Jeg er begyndt med at indse det. Ja, spray, ja. Kan jeg godt lide. Til mig også, til dig. Ja, det er rigtig fint. Det vil jeg ikke lige nu. Det er rigtig fint. Mm. Ej, hvad mener du det, at det er flot? Ja. Åh, Abbas.